1, 2, 1, 2, 3, 4. Sulter nede i Tanzania, men det er egentlig ikke noget, der kan ryste Mia. For Mia synes, at Mias liv er overtegnet. Må ikke Mia, hun skulle stikke hovedet ud af hegnet. Af hegnet, af hegnet, af hegnet, hovedet ud af hegnet. Felix går og savner far, det er noget kluder. For Felix far har travlt, og han skal også nå til luder. Far han trænger til at blive krammet og kærtegnet. Hvorfor køre hjem, når man kan knalde op af hegnet? Af hegnet, af hegnet, af hegnet, knalde op af hegnet. Af hegnet, af hegnet, af hegnet, knalde op af hegnet. La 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 la. Det er Niller! Ja. Niller fra folkeskolen! Nå. I vil ses, mor! Asbjørns mor synes, at Asbjørn giver hende mening med livet. Men jeg tror, Asbjørns mor, hun har mistet perspektivet. Når hele verden den er blevet 8 år hegnet, så tror jeg, Asbjørns mor, hun kunne bruge en tur i hegnet. I hegnet, i hegnet, i hegnet, en tur i hegnet. I hegnet, i hegnet, i hegnet, en tur i hegnet. Jeg var på Noma i sidste uge. Jeg var på Kado. Og det nordiske køkken. Vi er fuldstændig pjattet med det nordiske køkken. For vi er intellektuelle, Kulturelle, åndelige. seksuelt aktive. Er du? Lone og Bettina kender alle ved musikken. De ved, hvad der er godt, det har de læst i politikken. Pensionen er i hus, og lejligheden er designet. Man savner ingenting, hvis man altid bliver i hegnet. I hegnet.